hvis de ikke flytter sig hurtigt nok, så kommer der altså en bagved. Og kan finde på at spise. Kan du se til jer? Det er også derfor, at mange af dem hernede, de har sådan nogle bidemærker i ryggen. Utroligt nok, så overlever de at fiske, selvom de har taget en. Nu kommer maden helt ud. Nu har jeg set dem. Og det samles bare rundt om. Godt. Cirka 3.000. Det er bare for en til at Se, de tager sådan en smukke ud. Det er også nogle spise i halen på torsken. Kan I se det også? Så skulle de jo komme længere ned i vandet. Det é Vera. Tá aí gravando aí as nossas primas. Não, tô de noque. Jamen, du kan ikke komme ud, Jacob.